når du laver et ur, hvor starter du så? Med pladerne. Selve pladerne. Jeg på. Det er modellen til pladen. De får jeg ro, og de bliver akkurat ligesom det der, rot. Og de bliver lavet nede i den store drætte. Der er der kontet u i drejebænsen nede, og så lidt til pladerne. Og så bor man hul til søjlerne. Det har jeg nogle besøjler her, men det gjorde lige mig. Og når man så får lavet søjlerne, så kan man bygge på jorden. Så har man modellen til jorden. Og det får jeg på støberiet sådan, rot. Så bliver drejet ud på størrelsen og på tykkelsen og bor hullet i. Alle sammen, altid 5 mm hul til at begynde med. Og så bliver de drejet ud, og så bliver de lavet sådan, og så sådan, og så bliver det sat sammen, sådan. Det lyder det jo meget enkelt, men du laver jo faktisk alle de der ting ud af råvarerne selv, ja. Ikke? Og de små drib, de laver sig sådan et stykke fugstol, og drejer sig ud af et stykke fugstol. Ja, hvordan kan du det? I drejebænken nede. I den store drejebænken. Ja, jeg sagde den store drejebænken, fordi det er den største, jeg har. Men det kan godt bruges. Og de drejes ned til 3,5 mm. Den klods, der bliver tilbage. Det bliver altså den klods, der bliver tilbage. Den skærer vi tænder på. Dermed den der lille maskine der. Ja, ja. Jo, det gør jeg selv altså. Hvordan beregner man så, hvor mange takker der skal være i forhold til hjulets størrelse? Det har jeg engang regnet ud, så jeg har det på en hel tavle der, så kan jeg liste over, hvor mange tænder der skal på. Inddelingen imellem tænderne, altså fra tand og til tand, det er en inddeling på 2,5 mm. Gange antallet på hjulet, så får vi så lang en længde. Og det dividerer det med 22 syvendele, så får vi hjulets størrelse. Ikke sådan? Jo. Og så ved du altså antallet af takker ud for det? Ja, det går ganske godt at se. Det er jo nogle specielle maskiner, hva'? Der kan lave sådan noget der. Det er en tangjulsfræser. Ganske simpelt, den italienhjulsfræser, den har jeg der, ja. Og de små fræser, de har jeg selv lavet alle sammen. Alt mit værktøj, jo, de er det. De lavet alt sammen. Så kan vi køre.
så får vi lade ringe igen. Fint arbejde. Så det er altså vellykket. Så der bare med, vi skal file viserne, file imellem tænderne og mellem ægerne, så bliver den god. Færdig med den. Men vi må jo også snakke lidt om ursen herovre. Det har jeg desværre ikke til det der. Der er så langt, jeg er ikke kommet. Men det skal have den person omtrent. Udfærdiges af en gammel fjer, vognfjer, eller en bilfjer, vi kalder det. Men stålet er akkurat lige godt. Det skal glødes ud, varmes og glødes ud, og så kan den skilles ud der. Og den skal altså se sådan ud. Der er nogle linjer, der virkelig skal passe sammen, er det ikke sådan? Jo. De der linjer der. Den flade der, og den flade der. De skal løbe sammen i den samme cirkel. Det er en tegning, du selv har lært, ikke? Ja. Og det har jeg altså lært af lommerhåndbogen, at man skal tegne det 10 gange for stort. Hvis man tegner det 10 gange for stort, så får man det meget nøjagtigere. Så kan man sætte målet ned med et centimetermål. Og så mange centimeter som der er på den store tegne, så mange millimeter skal der være på den lille. Så kan man file det ud, så det kommer til at passe. Men det er et stort stykke filearbejde. Ja, i hårdt stål. Ja. Men det kan gå. Og du får aldrig ordet, du får aldrig ordet til at sige tik tik. Det vil altid sige tik tak. Fordi det ene er en indgående bevægelse, og det andet er en udadgående bevægelse. Og det leje der, som den bevæger sig, det skal altid have en... Der skal altid være en lille smule plads, for ellers kan det ikke bevæge sig. Så bliver det tik-tak. Tik-tak. Det vil det altid blive. Men der skal være lige langt. Der skal holde det lige meget til begge sider. Det gør man på den måde. Hvor mange uger har du lavet efterhånden? Og der stod 4-4-65 på den her, vel? Hvornår lavede du de første uger? I... Bum, vent nu lige, så skal du bare se. Blader vi op i protokollen. Det er nogle 28. Det er nogle dage siden. Ja. Du begyndte det, ja. Så det er ikke nogen af de første uger, du har stået nede i din egen stue? Nej. Nej, nej. Det er nummer 50. Men Gordos, der hører jo både pendul og lodder til et ur, ikke? Og de er lige nødvendige begge to. Og det er lodder, der trækker frem, og det er pendulet, der holder tilbage. Og så opstod der det, som franskmændene kalder det échappement, hvilket på dansk ganske simpelt betyder vandring. Og pendulet, det laver man af en gammel plade. Man kan tage en gammel plade, for den skal alligevel formes. Den banker sig i sådan en form med en træhammer. Sådan på den pæne person. Og en tilsvarende jernplade, galvaniseret på jernplade på andre siden. Og så blev de låget sammen. Den forsiden, den blev fyldt med bly, og så blev de andre låget sammen. Så kommer beslaget derigennem, som den hænger i. Så kan det pusses ud. Og låderne, de støver man af bly. Man kan lave dem med jern. Det kan laves af støvjern. De gamle var lavet af støvjern. Jeg har lavet af gelé låder af en stålaksel. Men jeg har også lavet nogle af bly. Og
Det er mest antikke, det er jo lavet af bly, for det var de gamle, de rigtig gamle lår, de er lavet af bly. Men de bliver solgt til kugler under krigen i 64. Så blev det erstattet af støvjern mange steder. Hvad med selve skiven der? Skiven? Selve skiven, grønskiven, eller brunpladen, det er en galvaniseret jernplade. Jeg bruger den gerne med de sidede plader, for det hvad skal jeg sige? Mere rent. En ren, pæn plade. Uangribelig for rust og alderdom. Og så lægges der en talkrænsevand på aluminium. De gamle var lavet af tin. Eller, de kaldte det altid en blyskive, men det var tin. For der er det ved, at bly det er et kedeligt metal, og det er tin også. Men når man blander det med halvdelingen af hvert, så får vi det, vi kalder på kunsttin, og det er blankt og fint. Men det er ganske hæsseligt dyrt. Hvis vi tænker på sådan en aluminiumslade som den der, den koster ikke mindre halve over tinskiven kolder. Og så har den evne, at den er mere hvid, det er videre end som tinnet. Og så bliver den, lad dig sige, ikke oxidere. Den upåvirkelig mod vingevær. Det vil sige, så længe den sidder inde i en tørstøve. Og jeg har lavet nemlig plade til min yderdyr. Men den kommer til at sidde ud af, hvor luften påvirker, så bliver den oxideret. Men det gør der ændringer i staven. Så det er meget lavet. Men den er også meget sværere at arbejde i, gravere taler i de lille tal. Aluminium, det er en mobilt metal at arbejde med. Hvorimod tænder det meget mere glat, behageligt. Meget behageligt at arbejde med. Så har vi viserne, det synes jeg sådan. Når man får dem sådan ro, som de her i, grove og fæle, og ingen de bliver filet ud. Det er en hel dags arbejde, så der filer dem. Man kan godt blive træt. En hel dags arbejde med at file. Og så kommer de altså lige til sådan, når de bliver færdige. Så er de sådan. Så bliver de pæne. Meget pæne. Men det er et stort arbejde. Trættende. Et trættende arbejde. Og alt det, jeg har lavet, det er faktisk drejbækken, der er skyldig. For det er den, der må undgælde for det hele. Og det er ganske utroligt, hvad der kan laves. Hvad der kan fremstilles og laves ved hjælp af den drejbækken. Begge kulsalt. Og så tiden. Og holde af at stå der. For hele det her, som klokkemokkeriet, jeg har lavet på det, det havde jeg aldrig fået også, hvis jeg ikke havde haft min elskede kone til at styre med hjemmet. For det var hende, der styrede regnskaber, papir, madlavning, blomster og alt muligt derinde. Så kunne jeg bare sidde derude. Så hvis hun havde mig jo. Jo, det er al ære og respekt for mine omhænge. Det skal følge med. Hvor lang tid tager det for dig at lave et Bornholmer-ur? Det ved jeg ikke, for der har jeg ingen tid på. Men nogle stykker har jeg altså lovet at lave i løbet af års tid. For det er kun hobbyarbejde, jeg har min gerning med noget andet. Så det er kun hobbyarbejde. Jeg har aldrig haft nogen tid på, hvor mange timer egentlig det tager. Men det tager sin tid, hvis jeg gør det. Og du bliver stødt ved? Ja, så længe jeg kan få knoklerne til at virke. Så går det lidt endnu. Nå, slå det.